Vi har i dag afholdt vores årlige digitaliseringskonference Impuls, hvor vi i år har sat fokus på AI med alle de muligheder, alle de trusler og alle de opgaver, vi skal løse sammen som virksomheder og som samfund. Altså Impuls, det er jo spændende for dem, der gerne vil være med på beatet og gerne vil vide, hvor det er, Danmark gerne vil hen af rent digitalt. Vi er nok så lidt vævende på, hvad det er, der egentlig venter os med det her kunstig intelligens. Det er meget fluffy lige nu. Så jeg synes, i dag får vi rigtig meget at vide om, jamen, hvor er det mere konkret, og hvor er det, vi skal sætte ind hen, hvilke udfordringer og hvilke fordele kan det her rent faktisk bringe sig. Man lærer nogle andre mennesker at kende, man får snakket med nogle andre virksomheder, med nogle oplægsholdere, som har inspirerende og interessante vinkler på tidens trend. Impuls adskiller sig på den måde, at det føles mere grounded, det føles mere nede på jorden. Det er okay at stille spørgsmål, som oplægsholderen eller dem, der er herude, udmærket kender svaret på, men hvor man selv er i tvivl. Vores Impuls-event er et forsøg på at hæve dialogen fra, at vi snakker produkter og features og salg, til virkelig at have nogle digitaliseringsproblemstillinger, som vi alle har, og som vi er fælles om. Så det vi gør, vi samler vores kunder, vores samarbejdspartnere, vores mulige kunder, og så fortæller vi om temaer, som er samfundsrelevante, som er digitaliseringsrelevante. Vi har alle sammen et hjerte, der banker for offentlig digitalisering, så det er det, der bringer os sammen.